Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har vi min veninde Linda med, og vi skal lave en dørs. Vi har 4 skeer, og så har vi en masse ting. Ja. Godt. Hvad synes du, vi skal tage først? Hvad med det der? Sukker. Ren sukker. Og vi skal spise en hel teskefuld. Ja. Hvad så til fruen? Bare sådan uden top. Okay. Vi skal spise så meget ren sukker her. Mere. Sådan der. Sådan der. Ja, ikke endnu. Okay, jeg tager noget. 1, 2, 3. Nu. Jeg knæser i munden. Du tabte. Nej, du tabte sukker. Sukker rundt om hele munden. Og det knaser. Ej, det er ikke så lækkert. Det smager faktisk ikke så meget. Nej, det er det, der er ulækkert ved det. Ja. Okay, nu vil jeg vælge en ting. Nu skal vi spise det her. Okay, det bruger vi også bare den her samme ske, fordi vi hælder bare lidt. Ja. Det er bare sådan en halv. Det er sådan noget te noget. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det er surt. Det er lemon. Ja, lemon te. Ej, det smager om sådan en citronbold, det smager faktisk rigtig godt. Ja. Okay, din tur til at vælge. Honning. Der skal du bruge en ny. Ja. Det er så fedt. Ja, det er helt flydende. Okay, vi tager altså ikke så meget, for jeg hader honning. Det er sådan helt flydende. Det er fordi, det ikke er blevet rørt rundt i langt. Du skal jo ikke tage så meget. Fint. Så, en kan have nu. Ren honning. Jeg hader honning. Altså, jeg hader ikke honning, men jeg hader ren honning. Jeg kan godt lide det. Sorry! Det er lige meget. Okay, Er det din tur? Nu må du vælge. Okay, så skal vi se, hvem der kan spise en plade pålægschokolade bare. Hurtigt. En hel plade. En hel plade. Altså ikke alle 3, men bare sådan. Det bliver nemt. Hvem kan spise den hurtigst? 1, 2, 3. Færdig! Samtidig. Okay, din tur. Hvad nu? Okay, hvor mange skal vi spise? 3. Og hvem skal spise den første, ikke? Jo. Så er det så lavet lidt sjovt ud til. Okay, der var 1, der var 2. Den der. Der var 3. Der var 1. Der var 2. Det er hvad nu? 3 er det. Okay, er du klar? Jeg skal lige have et stik på det. Ja. Og det vi mangler, det er som... Vi må kun spise en af gangen, ikke? Ja, 1, 2, 3. 3, 0. Fuck, den sidste jeg fik var mega stor. Min huller. Nu kan skide hånd. Ja. Au. Så tyk den anden side. Og jeg har... Nej, for jeg har lige begge sider. Så tyk foran. Jeg har kun 8 tænder op for... det gør ondt. Færdig. Okay, min så. Se, huller.
Jeg skal vælge mellem kammerjunker og sirup. Så jeg tror, jeg vælger Kan man egentlig ikke ændre i den her video? redigere. Ja, sådan klip det af. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Og forresten, hvis der er nogen, der ved, hvordan man redigerer, så skriv det til mig. Okay, vi skal se, hvem der kan spise 2 kammerjunker hurtigt, og kun stadigvæk en af gangen. Ja. 3, Hallo med alligevel. 3, 2, 1. Åh! Ja. Den skak mig. Mhm. Det er vildt ondt, når den kommer op og presser. Ja, og så synes Og det sjove er, at vi har det på samme tid. Hvad mener du? De der huller. Vi har de der huller, der gør ondt på samme tid. Jeg har det svarer bare i begge tider. Færdig. Ja, jeg er færdig. Næste vi skal have er sirup. Og det er lys, for jeg kan ikke det mørk. Nu holder det lige ind under den anden. Fuck, der er ikke meget i. Sådan. Der var en lille klat. Og vi tager ikke så meget. For der er ikke så meget tilbage. Jeg skal lige lukke blodet. Sådan. 1, 2, 3, nå. Ja, det er sådan helt fedtet. Ja, det er sikkert. Overraskende nok smager det pisse godt. Ej, jeg kan godt have med mere. Ja. Okay, det her er det sidste, jeg tager, for der er ikke vildt meget tilbage. Måske skulle vi lige slutte videoen af først. Okay. Ej. Tak fordi I så med. Husk subscribe, kommentere, like. Alt det der, hvad man nu gør. Så hvis der er nogen, der ved, hvordan man redigerer, har et godt redigeringsprogram, som ikke koster penge, så skriv lige til mig i kommentaren. Og alt det der ved. Nå, men tak fordi I så med i den her video. Håber I subscribe. Ja, og det. Godt. Hej!